Hej YouTube, det er Spider her. Jeg vil bare lige sige, at vi har fundet en rigtig fed server, mig og Mikkel. Mikkel han er ikke med i den her faction, men det er jeg. Bakkerne styrer! Det hedder den så ikke, men den er Bakke Mafia. Det kan vi se. Jeg skal lige finde et sted, hvor vi har claimet, men den er mega sjov at spille ind på. De har stort set det hele. Jeg tænker nok, hvilken en af de her huse er mine. Så går vi ned til mit ydmyge hjem. Creeper. Dog. Og jeg er med i den bedste faction på serveren. Vi har 6 sukker farm. Jeg har også et rank herinde. Altså ikke sådan noget som mod og alt det der. Nu skal jeg lige. Der er også musik i baggrunden, det kan jeg godt høre. Kom ind, Joe. Sådan. Feed. Jeg har det rank, der hedder boss. Det koster 100.000 in game money. Men serveren er sjov at spille ind på. De har det hele. Bare igen vil til spawn. Det er også lige meget. Du kan finde dig en F. Grief er tilladt. Og den her faction har så mega mange mobspawner. Det er jeg også glad for, men stadigvæk. Det er ikke lige nu. Jeg har lyst til at kæmpe mod dem. Sådan. Altså, Grief er tilladt, men altså, hvilken server er det ikke? Altså, jeg ved godt, der er nogle server, hvor det måske ikke er tilladt. Nej, altså, nu vil jeg bare vise lidt rundt her i byen og chill og hænge ud og se, der er det sukkerfarm. Der er 3, 4, 5, 6. Og det er sådan cirka 40.000 for at sælge det hele. Og det tager 30 minutter for det. Og så har vi jo alt sådan noget her. Se, Bakke Mafia, don't mess with us, or we eat your liver. Og jeg har fået Optifine. Men der er faction her er blevet griefet en gang før. Og det er i sommerferien. Det kan I godt se på. Der er nogle hus, der mangler mure og sådan noget. Men ellers så er vi der er den engelsk. Men det er bare det, jeg gerne vil sige. Og nu skal jeg lige se. Serveren har ikke dårlige admins eller noget. Ingen misbruger noget. De snakker pænt herinde. Og det er fedt at være herinde. Og prøv at se her. 28 personer. Der er blandt mig. Det vil sige 27 personer og mig. Det er 28. Har bygget alt det her. Se. Og så nu kan jeg lige tage til Wild. Og så prøv at se. Jeg ved nemlig, der ligger en anden faction her. Den hedder Monsters. Jeg kan lige F-list. Ja, I tænker nok, den der ligger ovenover os, men det er simpelthen på grund af, der er flere online-spillere. 25 personer. Der er 3, der har fået kick. Se, den hedder Monsters. Der er 18 personer. Jeg ved godt, hvor deres faction ligger. Jeg har bare ikke permission til at rate dem. Og den der sang, den er så god. Lol. Og 2 heste over de hvide, de er sat med hurtigt. Derovre er der også en hest. Jeg har bare ikke nogen sadel. Jeg har allerede tømt en dag. De er blevet briefet. Det er ikke dem, jeg vil vise jer. Det er heller ikke dem, der er rigtig fedt. Hold kæft, man finder sgu da heste over det hele. Hest med sadel! Nu snupper jeg lige. Hvor så jeg den? Nej, et sted, jeg ved det. Nej. Fright. Nå, det er one more fright, den der. Nej. Heste er sgu da bare over hele, ja. Er der ikke en sort hest? De er hurtigere. Er det der en sort hest? Så er den bare væk. Nå, vi skal jo herud på vandet. Ja, der. Nu begynder deres faction at starte. Det her, det er deres eneste
Sugarcane Farm. Den er også stor nok, men altså stadigvæk. Det er der Sugar Farm. Der er en mine derovre, den skal lige hen til os. Så her har vi deres hus. Kan man glitche ind? Fint, så glitcher jeg mig ind. Lort. Nå, okay. Nå, det er deres ene hus. Det er bare claim, det er så grifte. Jeg kan godt lide at dræbe Endermans, det er så sjovt. Du er bange for vand, der er ikke så mange muligheder. Herovre har de en mob farm. Nej, det er ikke dem, Men det derovre, det var hele deres faction. Større er den ikke. Haha, Raid 12. Men ved du hvad, jeg kan sagtens grief de 1000 en dag for at kede mig. Det er griefer. Men der er drop-part nogle gange. Gode ting, var. Jeg fik over halvdelen. Der var 3 til drop-partet, og jeg fik over halvdelen. Jeg fik næsten det hele. Men der er ikke særlig mange, der griefer. I hvert fald ikke min faction. Jo, der er 1, inklusive mig. Det vil sige, der er 2. Der er en, han arbejder med det. Altså, han får penge for at gøre grief en faction. Han finder dem og raider dem. Og han er også en YouTuber. Han er en, der troller. Altså en troll-YouTuber. Ja. Og han finder jo bare deres faction, og så står han og snakker om, hvor sejt den er, ligesom normale mennesker. Ligesom normale griefer mennesker gør. Og så når de logger ud, og han siger, at han bare vil bygge videre, så slår han til. Diggy holder. Today. Nej, jeg kan jo faktisk bare flyve op. Jeg fly på. Haha. To get you. Jeg finder level lige om lidt, jeg ved det. Nej, jeg fandt så med hans cave system. En abandoned mine. Så er der lave. Nu er der lave. Jeg ved det. Jeg har forudset det. We don't like you. Når de hader ham. Sådan, det burde være langt nok. A cake, yeah. Got a cake because I got a cake. Because I got a cake. Mine con cake is the mine con cake. Hold kæft. Nå, ses YouTube.